Okay. Så i dag, det er en gang, når jeg gør mig klar. Og jeg skal til København. Og først skal jeg lige til Vejlen, mødes med David. Og efter, så skal vi til København sammen. Og ellers, følg med. Skid det. Og der skal jeg have en lukker med. Skid det. Med på vejen. Og så tror jeg også lige, at jeg skal have sådan her. Kom, nu skal vi to. Så har vi David her. Hvor skal vi hen, bro? Vi skal til normalt købe lidt voks. Har du glemt tandbørste? Jeg har også glemt tandbørste. Nå, okay. Super. Altså, hvor lang tid tror du, det går at gøre dernede? Går det ned? Ja. 10 minutter. Okay, så kom. Lad os gå. Så snakker de lige pludselig om mig. Og så ser hun sådan, at hun har været sammen med mig. Jeg var sådan, the fuck? Nå. Nu har vi lige... Er det den? Ja. Så har vi lige været i normal. Og fik købte en tandbørst. Med. Og en voks. Og Sour Patch Kids. Voks. Og voks. Ja. Og nu skal vi have noget ad. Ja, det skal du. Har du tjekket, om det var 35? Ja. Så er vi på vej til 100. Hvad skal vi ikke nå nu? Vi skal træne lidt. Vi skal til en af vores sponsorer. Der skal vi have et møde. Vi skal have et møde til plant-based nutrition. Ja. Plant-based, eller plant-based. Plant-based protein. Always best. Og så med doktor. Så skal vi vel lave en workshop, som vi har aftalt. Og så skal vi tage til visse medlemmer. Så vi får lidt motivation. Ja. Fordi jeg har noget at se frem til. Du har noget at se op til. Fordi Jesper har rigtig god nok. Og vi har fået lidt at vide sådan noget. Har nogen København, at Jesper laver de samme hold. Ja, de samme ting. Ja, vi kan gerne se noget nyt. Ja, det ved jeg. Så vi er nødt til at komme og støtte ham lidt. Præcis. Det er til dig, Jesper. Get away from me. If I was you, I watch what you say to me. Snakes all in my bed, wanna lay with me. Say no motherfucking game, why you play with me? Don't play with me, that's the only thing I love. I love, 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 love. I love, I love, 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 love. I love, I love, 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 love. I love, don't play with me. When they think I ain't cool, cause I'm sober. You used to love when we was down, we was closer, yeah. But I stopped loving ever since I got fucked over. Hold on, call me, I don't know ya. You gotta keep that same energy. I'm not no regular entity. I'm not your friend, I'm your enemy. Så vi er ankommet hos Jesper. Og se hvem der er kommet. En gammel mand med briller. Ej, det er bare lov at sjov, bro. Kom her. Så. Længe tid. Bare noget hurtigt møde med. Nu er vi kommet i Jespers lejlighed, og der er blevet en ordentlig pæn
siden vi var her. Jeg tænker, jeg slutter den herfra. Så ses vi i morgen. Ses i morgen. Og så får vi også lavet noget shooting. Så ses. Godmorgen. Hvornår har vi stået op? Vi stod op kvart i 8. Kvart i 8. Og... ja. I morgen. Så har jeg... det er mega langt. Hvem har længst hår? Mig eller ham? Det er mig, det er fordi mit hår er krøllet. Men... the real gains for calisthenics athletes. And some rice protein right there. Gains. Look at that. We're all vegan. A clean and grain tasting raw vegan protein. We keep it vegan, not raw. Vegan. Okay. We don't like sweet and cool, we like vegan. Så nu er vi på vej ude, så, og vi skal til at tage toget, så skal det. Jesper, er du klar? Skål, bro. Sexy. Kom ned. Det er måske lidt lettere at tage med og komme væk. Det går imod strandfløden. Nu er vi på vej ud for at tale med Henrik fra Fedebæk Nutrition, og det glæder vi os sindssygt meget til. Okay, så står vi her og går ned efter stød. Vi er ankommet, og nu skal vi... vi får lidt vind. På grund af Jesper, han var GPS. Ja, Jesper han er altid... den dårligste GPS menneske mand. Så vi var nødt til at gå 3 km. Ja. Og ja, det var ret hårdt. Så så opdaterer jeg lige, hvad der sker efter mødet. Så vi ses. Okay. Så vi har lige haft med møde med Henrik. Ja. Ja. Og vi er okay, så Treadvenger Nutrition. Men vi kan ikke spørge, hvad der er noget, vi kan få. Og det var meget spændende. Så nu skal vi tage ud og træne. Hvor lang er der? Så er vi ankommet. Sted. Nej, det er jo lidt.
og Henrik, som er formand for Third Radio Nutrition, har været så sød at give mig en salat til min træning. Så nu er vi på vej derind. Jeg er glad over, fordi det er første gang, jeg kommer derind. Og vi skal bare have en sindssyg chance. Så let's get it. Get the dog come on! Så er jeg kommet til stedet, og så har jeg min brormand, Hasuni her. Ja, yeah. Hvor gammel er du? 14. Han er 22. Så nu vil jeg gå op til stedet, og så skal vi have en hurtig freestyle chase. Okay. Okay. Den kører, bare kom, bare kom. Hvorfor smiler du? Hvorfor smiler du? Ej, slap nu af. Så er lige ved at lave freestyle-session. Yes! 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 Så er det nu. Så er vi landet hos Malene Headquarters. Hos dronningen. Dronningen er... Yes. Okay. Så vi er lige blevet færdige med vores nye projekt. Grå hår. Silver. Striber. Og nu er vi på vej hjemme, så... Så er vi egentlig kommet hjem. Vi ses på igen. Og det har været en lang tur. Jeg har været en fucking lang tur, mand. Alt for meget. Hvor langt har vi været væk? 4 timer. Så. Og vi freestyler alligevel ikke så meget igen. Jeg freestyler, jeg har sovet uden for den her jorden. Så i morgen, der tager mig og David hjem. Og vi regner med, at vi tager ud og shooter. Nogle billeder. Så. Jeg slutter for i dag. Godmorgen alle sammen. Det er søndag. Og ja, mig og David. Eller... Jeg har lige spist morgenmad. Og David er i gang med at spise sin morgenmad. Og
klokken er 10 cirka. Skal vi ud til normal og købe en shampoo til vores nye hår. Så. Jeg tror også, man skal have så. Og så efter det, når han skal. Jeg tror, det var varmere. Så vi er på vej ud igen. Og på vej ud. Der skal jeg hjem tilbage til Jylland. Efter vi har trænet, skal vi bus i 3 timer. Så. Og den her gang kører jeg dog ikke med Daniel. Vi kører hver for sig. Så det bliver en lang, kedelig tur. Men det har været sjovt. Jeg har aldrig været i kø så lang tid end normal. Det er normalt, bro. Så var det for det her vlog. Jeg håber at det har været spændende. Og så ses vi til næste vlog.